Lige hurtigt input her, inden vi går i gang med videoen. Nu hvor jeg sidder og redigerer videoen, så kan jeg se, at der er nogle fejl på farven. Det beklager jeg rigtig meget. Jeg har forsøgt, så vidt det er muligt, at op saturation eller farvemætheden. Det var simpelthen sådan, da jeg uploadede, så var det hele sådan lidt mere gråt, og farven var washed out, og jeg kunne ikke lige finde ud af at fikse den indstilling til at uploade, så kan være, det er mig, der har filmet i en forkert... med en forkert indstilling, det ved jeg ikke. Jeg har forsøgt at fikse det. Burde ikke ske igen. Så ja, super. Tilbage. Okay, vi er tilbage med generation 5 og 6, som vi skal over i den her map her. I kender den efterhånden. Det er den store Pokédex med en af hver 1025 Pokémoner i. Og det er jo en kæmpe mappe, som bare bliver tungere og tungere, og kan næsten ikke være på det her lille bord, jeg har her. Vi mangler stadigvæk nogle få kort fra generationen 1 og 2, der mangler fra generation 1 mangler vi stadigvæk Zapdos her, og vi mangler Mew. Og fra generation 2 mangler vi Typhlosion, og en Chinchou, Clefairy, Igglybuff. Mangler faktisk en hel del til den. Typhlosion håber jeg faktisk på at få en ekstra af, når jeg går i gang med mit Distant Rivals Master Set. Der håber jeg også på at få en Zapdos fra. Kan være der lige en ekstra deri. Så mangler vi stadig en masse til generation 3. Og vi mangler også en hel masse til generation 4. Men vi går i gang med generation 5 og 6 og putter dem over i mappen i dag. Og så har jeg 3 pakker med til at åbne. Jeg har en Paldea Evolved med. Jeg har en blisterpakke med Twilight Masquerade. Og så har jeg en Paradox Rift med. Det er primært fordi, jeg så, at der var en Hydreigon her i, som jeg ved, jeg mangler til generation 5. Og så er det bare en bonus, vi lige har en pakke åbne. Men sidste gang, der fik vi jo Frostless i herover, så det var fedt. Og generation 5 starter vi jo så her efter Arceus, og de er i den her binder her. Og den starter jo ved Victini, Snivy, Servine, Superior, T-Pick, Pignite, Embo. De er der alle sammen, alle de her starters her. Lige på den her Samurott, hvilket faktisk er lidt træt. Det irriterer mig, at den mangler. Jeg har en Vivid Voltage pakke til at ligge, hvor der måske kan være en Samurott i. Og ellers så tror jeg faktisk, måske jeg har en Astral Radiance. Nej, det er en Stellar Crown pakke, jeg har. Nevermind. Glem, jeg sagde noget. Ja. Der er næsten helt fyldt ud i den her generation. Det er primært fra Black Bolt og White Flare, at jeg har fået de her kort. Det var jo en kæmpe hjælp til at få masse kort til mit dæk her. Mange lige Gothitelle, eller hvad det er, den hedder, og den kan potentielt komme fra den her Paldea Evolved pakke, jeg har med i dag. Jeg kunne også købe noget White Flare, hvis jeg kan finde nogen til en god pris. Og så kan vi åbne nogle pakker der, jeg håber på at få en almindelig der. Ja. Og så generation 6 har vi, hvor den starter henne, det kan jeg aldrig huske. Her har vi Reshiram, Zekrom, Landorus. Der mangler vi en Kyurem, som måske kan komme fra noget Temporal Forces, Astral Radiance eller noget Silver Tempest måske. Og en Keldeo mangler vi også. Nej, men det er Kyurem, der kan komme fra en Shrouded Fable og Evolving Skies. Og Keldeo kommer fra netop dem, jeg sagde før. Temporal Forces, Silver Tempest og Astral Radiance. Og så starter generation 6 heroppe i Chespin. Og der mangler faktisk også en del. Selvom det er en lille generation, synes ikke der er så mange i som i mange af de andre, men så mangler faktisk rigtig mange alligevel til netop den her Gen 6. Ja. Så hvis jeg nu vi laver cut til at hele generation 5 er i, og så ripper vi en Paldea Evolved pakke, og vi får lagt Hydreigon her i os, og så klipper jeg til at ja. Og så går vi i gang med generation 6.
Okay, generation 5 er kommet i mappen nu. Og den starter her ved Victini, til Snivy, til Sevian og Superior, som jo er en EX, fordi det er en fuld udvikling af starter-pokémonene, hvor jeg har sagt, at alle andre kort, det skal være helt almindelige commons. Det skal gerne være noget, altså reverse eller noget holo kunne være fedt, men det skal bare være helt almindelige kort. På nær tredje udviklinger af starter-pokémonene, de må gerne være EX'er, fordi det kunne være lidt sejt. Og så kan vi se, at vi mangler Samurott heroppe, deroppe. Går hen til Patrat, Warchog, så videre. Liepard er jo en fra Sword and Shield af, kan jeg se. Generation 5 er nok deromkring, jeg stoppede med at følge med i Pokémon, så de her Pokémon siger mig ikke sådan vildt meget. Det er ikke nogen, jeg har tillidsforhold til, ligesom generationen, altså de første 4 generationer, hvor det er lidt mere nostalgisk for mig. Jeg tror, jeg begyndte at interessere mig at gå op i Pokémon igen, da det var omkring generation 8. Kan det passe, det var Sword and Shield der. Det var ligesom der, jeg begyndte at spille igen. Det var på min Switch. Så det er også lidt derfor, at jeg har de her Hisuian Pokémoner i. Fordi de siger mig mere end de almindelige Zoroarks og Zorua. Kan jeg se. Gothitelle mangler vi dernede. Og vi mangler en Jellicent her. Og hvis jeg husker rigtigt, så var der ikke nogen Jellicent almindelig Jellicent Comment i Black and White sættet. Det var kun EX'er. Der var en almindelig EX'er. Har jeg i min EX binder. Og så var der en rigtig flot SIR, eller en full art-agtig noget, hvor de svømmer rundt imellem, og man ser dem nedefra. Den her side, den er færdig. Og så mangler vi Hydreigon her. Og vi kan egentlig starte med, og så vi mangler selvfølgelig også Kyurem og Keldeo herovre. Og jeg tænker bare, at vi starter lidt med pakken Hydreigon. Fordi så kan vi få den i med det samme. Jeg kan se, om jeg kan åbne den her uden at... Ja. Jeg hader at åbne blisterpakker. Sådan. Der har vi Paradox Rift. En Hydreigon. Kodekort, hvis nogen kunne bruge det. Og en Dino og en Swallows, som er med til Pal. Pal, det er en Revolve, må det være. Den skal jeg lige overveje, om de skal byttes ud. Det tror jeg ikke, de skal. Så det er meget fedt. Jeg kan godt lide her, hvor man kan se slottet i baggrunden. Det er meget fedt. Den der knæver på rødderne. Den er sød. Dino er bare sådan en lille emo boy, altså som udvikler sig til en double emo boy. Og så har vi Hydreigon. Så skal vi lige bruge et sleeve. Kom der. Så imens vi er her, så vil jeg lige give et shoutout til Fanø. Fanø spurgte på min video, en af mine videoer, om det er mig, der hedder Jonas, og om jeg har været på en klub i Stilling. Og det er rigtigt. Det er mig, der hedder Jonas, som jeg har arbejdet på klubben i Stilling. Håber, jeg har det godt deroppe. God kort. Så har vi en Psychic. Vi har en Blitzel. Virkelig flot Shinji Kondo artwork. Jeg tror, jeg skal bruge den til mit... jeg samler på de her kort, og jeg tror, jeg mangler den her. Den lægger vi lige til siden. Så har vi en Bounsweet, Fevers, Apom med et lille æble. Jeg samler også på Applens. Og en Glacier, lille Batman. Energy Capsule. Yep. Hvad var det, jeg tabte? Det var en Simisage. Porygon. Og en Chain Power Reverse, og en rigtig flot Latios faktisk. Fed. Ja. skal
skal jeg lige have lagt de andre i mappen, generation 6, i den her map her. Og så åbner vi de 2 sidste pakker her bagefter det. Så er generation 6 også kommet i mappen. Starter ved Fennekin, over til Braxian og til Delphox. Dem har jeg heller ikke, dem tror jeg skal have noget fra noget Silver Tempest eller sådan noget måske. Mange starter faktisk egentlig heroppe. Chestpen, Quelladin og Chestnut. Og dem har jeg faktisk ingen idé om, hvor jeg får fra. Chestnut måske en Silver Tempest, tror jeg der er en EX der i. Greninja kunne være fedt fra Stellar Crown, Twilight Masquerade og Astral Radiance. Men ja, må vi se. Så har vi Fletchinder, vi mangler. Helt deroppe, så mangler vi en Go-Goat. Vi mangler en Skrelp og en Dragalge, Tyrant, Tyrantrum og Amora og Aurorus. Og jeg tror faktisk, de kommer i det der nye set Nihil Zero, tror jeg det hedder på japansk. Jeg ved ikke, om det har fået et engelsk navn nu. Men der mener jeg har set nogle af dem her i, så det kunne være fint, at hvis de snart kommer ud. Og så har vi det denne, og vi mangler en Carbink, vi mangler en Goodra, vi mangler en Trevenant, og vi mangler en Bergmite. Det er faktisk ikke sådan vildt mange, vi mangler alligevel til det her sæt. Så det er jo egentlig meget fedt. Jeg har haft en del, der har spurgt om, hvor den her mappe her, den er fra. Og den er fra Temu. Jeg ved godt, at der er meget kontrovers omkring Temu, men jeg synes, det har været svært at finde en map, der egentlig har været plads til alle kortene i. Så det var lige Temu. Ja, så starter med en Paldea Evolved nu, for ligesom at fejre, at nu har vi faktisk 3 niendedel, en tredje, to tredjedel af vejen. Mangler kun 7, 8 og 9 at få i mappen nu. Det må godt ligne. Og så hvis I har forslag eller idéer til noget, man kunne tænke sig at se, eller serier, eller et eller andet, som kunne være nice, så må I endelig skrive det. Fordi det kan være svært egentlig at finde ud af at finde på, hvad det er, man skal lave af videoer. Quaxley, Bramblegast. Faktisk ret sej med de her øjne her, der har jeg set. Toxic Croak, virkelig fed. Crocolore, Jagter Bær. Raichu Reverse. Ej! What? Fuck, den er fed! Flamigo og en Bellibolt EX. Ej, what? Jeez. Ej, den er nice. Wow. Wow. En Bellibolt EX. Den er faktisk også ret cool. Det eneste sådan fede, altså specielle kort, jeg ved, der er i det her Paldea Evolved set, det er Magikarpen selvfølgelig. Jeg havde alligevel ikke troet, der ville være noget form for hits, men det var der alligevel. Jeg vil lige se, om vi ikke kan lave en lille stander. Her. Omme. Har vi Bellibolt. Og vi har Flamigo. Der. Wow. Nå, det var ikke kort, vi manglede, men det var kort, jeg manglede til personlig samling. Så har vi en blisterpakke mere med Twilight Masquerade. Hvor vi så har en Porygon set med Cosmos Hollow, mangler vi ikke. Så har vi en kodekort. Og vi har Porygon og Porygon 2. Så har vi en lille mønt, lille Oinkolon, eller Oink. Og så har vi Twilight Masquerade pakken. Det kunne altså være fedt at få en Greninja derfra, Greninja EX derfra. Men det tvivler jeg også på, at vi gør. Kodekort. Jeg har altid doubt på, at man får noget. Men ja, som sagt, så den her map her, den får Temu af. Ja, og
overvejer faktisk, om jeg skal have en mere, fordi jeg er faktisk meget godt tilfreds med den. Den er lidt tung. Det bliver lidt klodset, det bliver lidt klunset. Sød Grookey. Især når der kommer kort i, vejer i sig selv 2,2 kilo, så når der kommer kort i, så bliver den jo endnu tungere. Endnu. Så har vi en Brute Bonnet. Men jeg overvejer nemlig at lave en mappe med specielle kort i. Sådan decks der. Det kunne være lidt sjovt at bruge dem til det, så de ikke bare ligger i en toploader mappe. Applin. The Manitan, den har jeg ikke set før, den er fed. Og en Iron Leaves. Jeg kan faktisk ikke huske, om jeg mangler Iron Leaves til generation 9, må det være. Jeg mangler Iron Valiant. Jo, jeg mangler Iron Leaves. Fedt. Men den kommer i mappen næste gang så, fordi... eller om 2 gange. Ja. Den kommer i en map på et tidspunkt. Ja, jeg er jo ikke nødt til at få den generation her i. Det er jo kun generation 6, der er her i nu. Så næste gang, der bliver det 7-8 ting her. Og der kommer vi til at åbne en... Jeg ved faktisk ikke, hvad vi åbner der, fordi jeg har egentlig ikke så mange pakker tilbage. Jeg har en Shroud of Fable Blister Pack, som jeg tænker, vi gemmer til generation 9, fordi der har vi Perseverant, som vi mangler dertil. Det er sådan det. Så har jeg så har vi dem her. Vivid Voltage og en Stellar Crown, som vi åbner i generation 7-8 videoen. Så det må vi vente. Men hvis I har idéer til ting, jeg kan lave her med kortene, kommer også lige herover. Så endelig fyr med i kommentarerne. Smid et like, smid en comment. Nu har jeg set nogen, der har kommenteret på i forhold til lyden, at der var et eller andet med den i den første af de her videoer, jeg lavede. Det må jeg lige arbejde lidt på. Det kan være længden, hvorfra jeg sidder for mikrofonen, der jeg sidder foran. Det kan være, at jeg har optaget med bagmikrofonen, det ved jeg faktisk ikke. Ja, men fedt, hvis I gider at se med. Det betyder rigtig meget for mig faktisk, at min video får et par 100 views. Det er mega fedt. Så det kunne faktisk også være fedt, hvis dem, der sådan ser det, lige smider et follow. Det kan godt være, at det ikke betyder meget for jer, men det betyder rigtig meget for mig egentlig. Men ja, I må have det, som I ser ud, og så ses vi i den næste video. Hej hej.